Ja. Hej. Men. Ikke. Er ikke snart nogen, der gider at bare se mine videoer, eller er det bare droppet, eller sådan noget. Det er bare en lille smule uvanligt. Jeg har 10 videoer ud af 5 videoer. Måske 7 videoer, det er altså ikke ret meget. Det er ret træt af. Så vil jeg gerne have hjælp mig. Det var det ene minut, jeg faktisk bare gad at svine til. Fordi jeg har ikke rigtig tid, jeg skal lave andet nu. Moin.